You ready? Let's go. Listen up, all you boys in blue. And I ain't talking about the 5-0. This is 10% law, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. Det var helt sygt, det der. Ja, man har også haft godt den, siden vi startede. Jeg synes så, Valby er... Valby er skide gode. Ja, det kan godt være, men jeg synes, at det, selv det anlæg, det ligger bare sådan. Ej, noget lort. Det er for Malta. Fra Malta. Jamen, hvad sker der med de øjne der? Godt, NB! Første skud! Vend om tilbage og stå sikkert! Kom til, Tobi! Ved hvor du skal ligge, Frank? Ved hvor den ender, Frank? Godt, Thompson! Jeg er nødt til at tro på det der. Koordinér returen nu! Kom ind nu! Prøv! Skud! Wush! Ellers bare prøv! Yeah!
har bare min kød. Målmand, målmand! Men nej, Thomsen. Kød er der. Det er godt! Første gang! Vi spiller også mod et fint hold. Det er meget inden folk synes, at det hele er helt hjernedødt. Der er så et ganske fint hold, vi spiller, men det må vi også lige acceptere. Det kræver, at vi sidder helt tæt. Vi bliver straffet lidt for i starten, at der går lidt søndag morgen eller påskeligsfodbold, eller hvad det hedder, påskeligsfodbold. Sådan er det. Det må vi bare kæmpe os tilbage fra. Den er ikke tabt, den her. Den er ikke tabt, den her. Deres... Hvad laver du, Tommy? Godt spillet, Kåre. Kom igen, Lilla. Det er godt løbet. Dreng, så skal den have fuld æde. Vi står herude til Tyskland. Du vil hjælpe mig! Kom ind over. Det er jeg tror jeg ser dårligt. Hvor er det hjemme, NB? Hvad laver han? Tværs. Thomsen på tværs. Det er der. Rasmus er der, Tobi. Indertrykke, mand. Indertrykke. Flat. Flat. Indertrykke. Ja, det er godt nok. Kom igen nu. Han bliver også lukket. Mads Harders spormand skal gå i opfyldelse. Højre på banen. Højre! Er det nu? Så er det nu, hans bror. Iniesta! Malta-kamp! Oh. Jeg tror sgu, jeg fik den! Hey! Lækkert mål. Morten Traumtor Bak. Spil! For helvede, jeg har højre på spormanden, og så afleverer han bolden. Nej.
Han dækker Tutte! Rupper, rupper det der! Nej, Kåre, du skal blive med her. Du har ikke nogen mat! Øj! God kamp, drenge! Michael Thomsen, for anden gang i træk. Banens bedste NB'er. Hvad er det, der gør, du får den pris igen i dag? Klæder på halv, jeg godt lige. Ja, tak for det. Ja, så står vi her igen. Det er fantastisk. Shut up! det var en meget defensiv kamp i dag. Vi spillede mod et godt hold, som var gode til at lægge pres på os. NB's bagerste, men jeg fik ryddet op en del dernede, og sammen med vores anden forsvarsspiller og keeperen, der lukker vi af, men desværre, de får to hurtige mål i starten, og det er hvad der sker, der er vi ikke helt klar, men det bliver bedre i løbet af kampen. Ser du mulighed for, at der er andre, der i løbet af sæsonen får lov til at få tøjden? Ja, det vil jeg ikke. Nu stiller jeg også op næste gang går ud fra, så nu må vi se, men jo, selvfølgelig. Tak. What up, boys in blue?